Volkswagen Erhvervscenter i Svendborg er Fyns største erhvervscenter. Hos os konfigurerer vi bilen, som kunden gerne vil have den. Det vil sige, at vi bygger den ud fra, at de ønsker, at kunden måtte have. Det kunne være reoler, dobbeltbund, det kunne være anden radio, det kunne være dobbelte skydedør, anden bagklap, opbygning, tilbygning, udbygning. Vi klarer det hele. Hos Volkswagen Erhvervscenter holder alle bilerne indendørs, så du kan gå i ro og mag i lyfer, vind og vejr og se på alle vores dejlige erhvervskøretøjer. Hos os der lægger vi rigtig stor vægt på totaløkonomi. Det betyder budgetsikkerhed for kunden. Vi fortæller nøjagtigt, hvad det koster at holde køretøjet kørende per dag. Det vil sige, at i dag, hvis en tømrermester ved, at det koster ca. 334 kr. At holde bilen kørende, bare for at tage et tal, jamen så når han laver et tilbud på en nybygning i dag, så ved han, at han skal bare tjene 334 kr. Til bilen, så er han kørende uden flere omkostninger. Hos os der lægger vi rigtig stor vægt på at holde erhvervskøretøjerne kørende. Vi har dedikerede mekanikere på værkstedet, som ikke laver andet end erhvervskøretøjer, så vi siger hurtigt fra lift til landevej. Hvis man er så uheldig, at bilen skal stå på værksted i flere dage, så er der en lånebil eller erstatningsbil, som har samme standard som den, man har sat på værksted. Så uanset hvad dit behov vil være, så har vi den bedste skræddersyde løsning til dig hos Volkswagen Erhvervscenter i Svendborg.